Hej, jeg hedder Sigyn. Velkommen herned til skoletjenesten. Jeg er en af dyrepasserne hernede. Jeg vil vise jer, hvordan I nemt og sikkert håndterer skildpadderne. Først så finder I simpelthen den skildpadde, I har lyst til at håndtere, og tager den op, ligesom en burger. Skildpadden skal være tæt på en overflade. Det kan enten være her på bordet, ned på gulvet eller over i terrariet, alt efter hvad I har lyst til. Skildpadden har rigtig stærke ben, så når I holder den, så holder I den ligesom en burger. Tommelfingrene under den, og resten af fingrene over, sådan her. Når I vil kigge skildpadden under maven, så løfter I skildpadden lidt op og kigger på den her måde. I må altså ikke vende den, men løfte den op og kigge på den måde her. Når I er færdige, jamen så skal skildpadden bare ned i terrariet på samme måde, hvor I holder godt fast undervejs. Og det er altså også et af de dyr, hvor I må bruge noget af det grønne foder, vi har stillet frem i skålen til jer. Og det kan I jo gøre, hvor I vælger at bruge den. Til allersidst så er det meget vigtigt, at I husker at vaske fingrene. Der kan være smittekilder fra skildpadder til mennesker, så husk at vaske fingre efter brug.